Der er nok mange, der vil mene, at jeg lige nu sidder i verdens absolut sejeste bil. Og hvorfor sidder jeg i en Batmobil? Ja, se med i går aften Danmark lige om lidt. De har tusindvis af liv på samvittigheden. Vil du skyde den, eller vil du trampe den? Nej. Bubber er taget på job med en flok professionelle rottedræbere. Se Danmark ifølge Bubber. Over at trampe på den, Bubber. Nej. I morgen 20.50 på TV2. Danmark ifølge Bubber vises i samarbejde med billigvvs.dk. Vi var faktisk ikke helt enige om at skulle gøre det. Katrine havde jo en idé om, at det skulle være så trygt for børn at sove sammen med deres far og mor. Jeg er bare glad for, at jeg holdt fast. I dag virker hun meget glad for, at vi flyttede til noget større. Og drengene, de har jo fået hver deres flotte værelse. Som Danmarks største mailerkæde har IDC hjulpet børnefamilier og mange andre godt videre. Finn, den er da helt gal med dig. Der var en, der lukkede mig til sådan en klassisk koncert, og så næste morgen, jeg vågnede, så... Ved du hvad, du skal have nogle flere umættede fedtsyre. De er jo meget lettere, end de mættede. Jamen, det er også godt for ørerne. Ej, drenge, men der er et højt naturligt indhold af umættede fedtsyre og omega-3 i Basil. Se og hør Rasmus Seebachs kæmpe brandert gik amok på stripbar, og så får du helt eksklusivt en gratis Aqua-CD. Du får sangene fra det helt nye album, plus gamle hits fra supergruppen Aqua. Køb Se og hør og få en gratis Aqua-CD med 5 stærke numre. Ja, ved I hvad? I fremtiden, der bestemmer vi selv, hvad der er i fjerneren. Og programmerne kan man bare starte forfra. Bestemme selv, hvad der er i fjernsyn. Ved du hvad? Det må du længere ud i fremtiden med, du må. Nej. Altså, det har jeg allerede derhjemme. Det hedder Wow. Nemlig med Wow 3 får du stor tv-pakke og personlig tv, hvor du bestemmer. Plus telefoni og 30 megabits fiberbredbånd med hastighedsgaranti. Lige nu kun 399 per måned de første 3 måneder. Se om du kan få Wow på wow.dk eller hos dit lokale energiselskab. Wow. Fremtiden fås nu. Kan hud, der føles fantastisk, ændre dit kropssprog? De nye Dove Body Lotions virker ikke kun her, men her. Ingen anden lotion trænger dybere ned. Resultatet er blød og glat hud med langtidseffekt, og det ses på dit kropssprog. Nu introducerer vi de mest plejende body lotions fra Dove. Ekstra Bladet præsenterer Poul Hammeriks Danmarks Krønike, Gamle Danmark. Danmark, det er et eventyrland. Samle alle 10 DVD'er med Ekstra Bladet og få fornøjelsen af en af de bedste historieproduktioner nogensinde. Køb den næste DVD til din samling fra på fredag, og husk, at du kan købe alle episoder på ekstrabladetjob.dk. Hej skat, det er mig. Flyver netop nu hen over Oksbøl. Oksbøl? Oksbøl? Oksespejlpølse. Hvordan kunne jeg glemme det? Prøv vores nye 3-stjernede oksespejlpølse. Rent oksekød, mild krydret og røget over bøgeflis. Det er måske svært at tro, at den nye Focus kan parkere selv. Indtil du ser den parkere selv. Den nye Ford Focus med semiautomatisk parkeringssystem. Nu kan du privatlease din nye Ford Focus fra kun 2.395 kroner om måneden. At holde maven i balance er lige med at holde dig selv i balance. Så hold maven i balance på den naturlige måde. Hver dag med Arla Kultura. Superbest har lige nu en italiensk smagekasse med 6 flasker vin til kun 229 kroner. Og så er der fersk dansk Bornholmerhane til 85 kroner. Tyndt, svækket, livløst, skørt hår og slidte spidser. 5 problemer. En løsning. Ny Elvital Total Repair 5. Med prokeratin og ceramide. Hårpleje, som virker i dybden. Celle for celle. Helt forvandlet. Stærkere. Fantastisk. Ny Elvital Total Repair 5 for L'Oréal Paris. Mere prokeratin end nogensinde. 5 problems. 1 solution. Meget mere Nivea. Nivea Roll-On eller Deo Spray kun 10 kroner. Fra torsdag og resten af ugen i Rema 1000. Det er meget mere discount.